Og han fik korsets tegn i det hellige vand. Giv ham korsets tegn. Jeg døber dig. Claus Sandgaard. I faderens. Og i søndens. Og, sen, og i helligåndens navn. Navn. Og Gud han bevarer Danmark. Og det eneste, der kan få sat djævlen væk, det er, at han tager en ølbong nu. Tag den ølbong. Det er djævlen, der taler. Forlad hans lame. Forlad ham. Forlad ham. Åh, oh, jeg befaler dig. Jeg fordriver djævlen med en ølbong. De satan, forlad ham! Åh, oh, forlad ham! Jeg kaster ham væk! Åh, oh, du bliver renset! Du vil mærke! Du bliver let! Du svæver! Det er fordi satan forlader dig!